Hej søde læser. Jeg tænkte, at jeg vil give jer et preview på, hvad det er, jeg har fået i julegave. Jeg skal nok lægge billeder op, og jeg skal nok også lægge billeder op, hvor jeg har det på. Men jeg tænkte lige, at jeg vise det først på den her video. Og så, jeg synes, det er mega akavet at tale ind til min telefon, eller nej, til min computer. Så. Men og jeg vil også gerne give, men det bliver ikke den. Jeg vil også gerne vise, hvad jeg købte i London. Jeg kom hjem i forgårs. Den 23. december, jeg ved ikke, hvor meget ligger den her video ud. Nå. Og det skal jeg også nok vise, hvad jeg købte. Og der købte jeg ikke så meget, fordi jeg tænkte, jeg får nok en julegave. Men lad os starte. Først har jeg fået sådan en MAC Holiday Edition make-up ting. Det er ikke alt, jeg viser. Jeg viser kun det, jeg synes er vigtigt, okay? Så sådan havde min lille pude på. Passer den der til min negler. Rigtig flotte farver. Jeg har kigget på i Gatwick Lufthavn, men min mor sagde, at jeg må under ingen omstændigheder købe den, så jeg lod være. Fine farver. Og igen, jeg skal nok lægge det ind lidt bedre. Så. Den har jeg fået. Så har jeg fået af min moster. Der har jeg fået et gavekort. Det er Matas på 300 kroner. Jeg ved ikke, hvad jeg får det brugt, for jeg køber det meste af mit makeup og hej i Salling eller magasin. Så hvis der er en, der vil bytte, så skriv endelig. Så har jeg fået af min mor nogle dejlige læderhandsker, som jeg er rigtig glad for. Som jeg i hvert fald ikke tror skal byttes. Det kan godt være, at de er lidt for små nemlig. Men jeg tror det ikke. Og de er fra Soaked in Luxury. Rigtig flotte. Fordi de vanter jeg har, de er meget tynde. Og det er også, jeg elsker lædervanter. Jeg kan ikke bruge andet lædervanter. Så det kan godt være, at jeg beholder dem. Så har jeg fået en kjole, jeg selv har købt fra min mormor. Den er rigtig flot, synes jeg. Den er meget nedringet, fordi at jeg har meget store bryster. Bla bla. Så nedringet, det er meget pænt til mig, kan jeg sige på her. Jo, så har jeg fået den her trøje. Ja, kald mig hipster. I don't give a shit. Hvis jeg er den. Som mine forældre har købt til mig i London. Og jeg har selv stået og kigget på. Men så sagde de, at jeg godt må få den i julegave. Så jeg sparede lige nogle penge. Og den er fra Obey. Jeg ved ikke, hvad det hedder. OBAY. Jeg ved det ikke. Ordblind for the win. Og så har jeg fået sådan nogle nejlakker af min kusine og hendes kæreste. Jeg ved ikke helt, om man beholder dem, fordi jeg ved ikke, om jeg synes, at farverne, men jeg kan rigtig godt lide mærkerne med. Så jeg bytter nok sådan nogle andre. Og så min søde kæreste, der har jeg fået et billede af en grim hund, blandt andet. Og så har jeg fået et gavekort til 2 overnatninger i København med ham. Og så har jeg fået af mine forældre og min mormor 1.200 kroner, som nok bliver til et par sko til nytår. Jo, så har jeg fået igen hipster klassikeren Beats by Dr. Drew, hvis man skal helt. Som jeg har ønsket mig i lang tid, og jeg viste også på de billeder, jeg har lagt ind. Dem er jeg rigtig glad for. Super lyd. Ja. Og ja. Så det er vist det. Så på et tidspunkt, så skal jeg nok vise jer alt det, jeg har købt i London. Det er ikke så meget. Det er faktisk, jeg har købt noget makeup, og så har jeg købt min nytårskjole. Og så har jeg også købt en t-shirt med kamera på. Men det bliver ikke den her video. Det kan godt være, at jeg tager et billede af det. Jeg skal også nok tage et billede af det her. Det vigtigste er det i hvert fald, at lægge det ind på bloggen. Men det bliver ikke lige nu, for når vi julefrokost, og jeg keder mig bare lidt. Godt, men jeg tror, vi smutter op og spise nogle flere brunede kartofler. Og så må I hygge jer derude, og håber I noget julen og juleferien. Det gør jeg. Jeg er færdig med SAP. Fuck ja. Så vi ses. Hej.